Skal vi rykke igen? Og du er godt klar, at det kommer med. Nå. Velkommen til Stop dig selv. Og det her det er Anders. Og det er stadig Rune. Og det vi skal snakke om i dag, det som skal stoppe sig selv, Anders, det er climate change deniers. Climate change deniers. Oh fuck, Rune. Jeg troede, det var slemt nok, at du fik russerne på nakken efter med den der Putin-afsnit. Men climate change deniers, de er jo efter alle. De er jo helt sindssyge nogle gange. De er nemlig helt sindssyge, Anders. Og det er derfor, de skal stoppe sig selv. Ja. Okay. Men ja, og det er Okay, ja. Du. Og det er jo, kan man sige, der er mange ting derude, som må jeg lige sige noget? Rune snakker ikke ud af sin røv på det her felt, fordi Rune, han er faktisk sådan rimelig uddannet med universitet inden for det, hvis du lige vil... Ja, jeg har skrevet en master i hvordan folk de benytter sig af grøn teknologi og så videre. Så jeg har brugt meget lang tid på at kigge på alt muligt om klima og bæredygtighed og alt muligt andet. Jeg ved ingenting om klima. Nej, men jeg kan bare sige, at jeg er sådan fuldstændig rent egoistisk. Jeg har ikke noget imod at gå rundt i bare arme i en snestorm. Det jeg ikke bryder mig om, det er, når jeg ikke kan tage mere tøj af, og jeg begynder at overveje, om det er en god idé at hive huden af, fordi at det simpelthen er så forfærdeligt hamrende lortevarmt. Og det har det været her på seneste, og det er ikke kun herhjemme. Ja. Det er faktisk alle mulige steder. Altså England har det jo stukket helt af. De var fedt nok med 40 grader. 40 grader i England. Ja, og Frankrig har også blevet prøvet det, og alle mulige andre steder her omkring, Spanien og Portugal. Og, det er bare rigtig sjovt med det her climate change, men det er nok bare solen, der opfører sig mærkeligt, der er nogen, der mener. Og man kan sige, der er mange skøre ting derude. Der er flere amerikanere, der tror på øglemennesker, end der tror på Darwins teorier. Det er... Øglemennesker? Ja, øglemennesker skulle leve skjult i blandt os, Anders. Men, der er nogen, der tror på Scientology, eller Jehovas vidner, Pinspil, hvor du er nu. Alt muligt andet skørt. Der er nogen, der tror, at jorden er flad. Men fred være med det. Det har ikke så stor skadevirkning. Men dem som grund og denier, at der er climate change, og den er menneskeskabt. Ja. Men jeg tænker også bare, tror du at dem, der nægter, at der er nogen form for forandring i klimaet, som kommer af menneskets påvirkninger, tror du det er fordi, at de skal ændre på deres livsstil, at de vil kæmpe så hårdt for, eller kæmpe imod det her? Ja, men det er jo rigtig svært. Hvis man falder ind i flere forskellige kategorier, der er nogen, som er sådan... Der er nogen, som tænker, at mennesket, vi kan slet ikke påvirke naturen. Naturen, den kører, som den vil køre, uanset hvad vi gør op og ned, jamen så kører den bare videre, som den har lyst til. Og hvis den har lyst til at køre ned ad bakke, eller op ad bakke, eller whatever, så er det den gør, vi kan ikke påvirke den. Var det ikke det, Bjørn Lomborg sagde? Nej, Bjørn Lomborg, han sagde faktisk, han var mere over i, at pengene kunne bruges bedre nogle andre steder. Undskyld, Bjørn. Han havde også nogle... der var stadig nogle til at sige, der ikke var sådan helt i orden, ikke? Men altså, så er der nogen, som mener, jamen naturen det er sådan en skål, og uanset hvor meget vi sådan skubber den her bold op af kanten, så vil den altid falde tilbage ned til et naturligt leje. Ja. Og det er også forståeligt. Men er vi ikke rimelig sådan ved at være lidt fucked i forhold til alger i havet, der producerer ilt? Der er rigtig mange ting, der fucker os. Så er der nogen, som mener, jamen naturen det er sådan en bold, der balancerer på toppen af en spids. Og bare den mindste lille puff til den ene eller den anden side, så er der opstået uoprettelig skade. Og det er faktisk heller ikke helt forkert. Og så er der sådan den her med, at vi har en skål, ligesom den store skål, og vi har den her bold her, men skålen er bare oppe på toppen af den her spids. Så hvis man kommer for langt op, hvis man påvirker for meget, så ryger den faktisk over en edge. Og det er faktisk det rigtige billede, kan man sige. Det er i hvert fald det tyder på. Og det er... På et tidspunkt løber det løbsk. Der er sådan noget med, nu optøjer en hel masse af tundraen op i Rusland. Normalt er der dækket af sne og is, og det er med til at sende en masse solstråler tilbage ud. Når det tør, så er der pludselig mørk muldjord. Alle grantræerne har ikke længere noget permafrost at stå i, så de vælter. Og så er de træer, der dør. De er ikke mere til at hive CO2 ud af luften nu og lave O2 i stedet for. Der kommer mere sol, færre træer, og jorden tør, så alt det materiale, der har ligget rådnet i jorden i virkelig lang tid og lavet metangas, det er spærret ind som store bobler. Det gør så pludselig springe i luften og lave sådan kæmpe store huller i jorden rundt omkring. Og det er så bare, nu snakker vi bare om den sådan russiske ødemark og sådan langt op, hvor det er rigtig koldt, og hvor man kan se polerne, de bare smelter mere og mere.
Men de er også i fuld gang med afskovning i regnskoven rundt omkring. Det er over i, sådan helt over i de der øer ned til Australien og så videre. Det er i Afrika, man fortsætter. Det er også i stor grad Bolsonaro og i Brasilien og væk med den der fæle regnskov der. Vi skal have nogle flere marker, åbenbart, synes jeg. Ja. Så det er alt dem, der er med til at lave den ilt, vi trækker ind og ud af luften. Heldigvis så har vi så den anden halvdel af alt det luft, vi trækker ned i vores lunger. Det kommer ud fra havet af, fra alger. Så hvis vi har trukket vejret 2 gange, jamen, så er halvdelen af det, kan man sige, det er lavet af alger i havet. Ja. Og de bliver heldigvis fodret i stor grad med en masse grus, der skyller ud, når isen nu smelter på polerne osv. Så løber der masser af vand med masse næring ud til de alger, og de bliver så fodret, og så blomstrer de meget mere op, end de plejer. Så producerer de super meget O2 til os, og tager en masse CO2 med sig. Så det er mega fedt. Så de kompenserer for os. Problemet er bare, hvis de der iskapper de en eller anden dag er væk på Grønland, så er det ligesom om, at vi kører hurtigere og hurtigere, mens vi trækker mere med i håndbremsen. Og en eller anden dag, så slipper vi bare håndbremsen, og så smadrer vi lige ind i mur. Bang! Fordi hvis vi en eller anden dag løber tør for is på Grønland, så er der slet ikke nogen alger, der bliver fodret. Whoopty! Så forsvinder hver andet åndedrag, vi har. Og vi har cirka 21% ilt i atmosfæren. Hvis halvdelen af ilten forsvinder, så er vi nede på 10,5 hovedregning. Men vi kan overleve, hvis Anders faldt om nu, jeg gav ham førstehjælp, så kunne min udåndingsluft, den indeholder stadig 14% ilt, det kan han godt overleve på. Men han kan ikke overleve på 10%. Jeg tror også, det er 17% den indeholder, man kan overleve ned til 14. Ja. Så det er derfor, det er okay at puste sin udåndingsluft ind i andre. Men hvis vi er helt nede på at halvere iltindholdet, så er vi fucked. Men nu har du spyttet fakta. Der er folk, der ikke er enige i alt det her. Og det jeg prøver at komme tilbage på, det er, nu har du lagt masse fakta på bordet, og der er så masse folk er uenige i. Men uenigheden må vel opstå, fordi at det påvirker økonomi, og det påvirker måden, de lever deres liv på. Ja, det er rigtigt. Og al forandring gør ondt. Ja, det gør den. Al forandring så er det tit det, der bare at tage skyldklappen på og sige, det kan jo umuligt være vores skyld, og vi må tilpasse. Der er mange gode løsninger. Men det, du skal tænke på, det er, det kan godt være, at det ikke kommer til at ramme dig, men det kommer til at ramme dine børn og dine børnebørn. Og det er der nogen derude, der er villige til at sige, at mit pengepunkt er vigtigere end fremtiden for mine børn og mine børnebørn. Og der må vi vel alle sammen tage fat. Og men der er bare, det der er sjovt, at mange af de teorier, jeg læst, de siger, at der er 4 typer mennesker, og det er dem her, jeg lige beskrev. Der er faktisk også en 5. type mennesker, jeg har fundet ud af, når jeg har været ude og snakke med folk, og det er den 5. type af dem. Jeg ved godt, det er fucked, og jeg elsker det. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bare nukkede helt lortet nu. Skal vi ikke bare skrue op for radiatorerne, fordi så bliver vi fucked. Fuck mennesker, I hate them. Let's kill everybody. Sådan er der nogen, der har det. Og de plejer så ikke lige at være med i teorien. Men ja. Men climate change deniers, der kan være mange grunde til, at climate change deniers. Også kendt som klimaforandringsbenægtere. Ja, og der er nogle af dem, som bare ikke helt har styr på, hvad der foregår. Et af mine bedste eksempler, det var en, som troede, at vindmøller, det var nogen, der stod og lavede vind. Han synes, hvis vi brugte så meget energi, jamen, altså, så skulle vi da bare tage at slukke for vindmøllerne. Fordi der er ikke nogen grund til, at de står og blæser. Nej. Det er ikke sådan, de fungerer. Altså, og så er der nogen, som tænker, at det er den anden politiske fløj, der har fundet på det der med klima, så det må være dårligt, fordi det er ikke det, min politiske fløj plejer at stå for. Og så kan det så være, at man kan finde noget andet, de kan blive glade for. Jeg havde nogle gode eksempler på nogle landmænd, som brokkede sig over, deres far havde stillet vindmøller op, og hvorfor har du gjort det, og hvad er nu det for noget pjat? Og så sad han bare og kiggede på vindmøller og kunne så sige, ja, kroner, 2 kroner osv. Og så kunne de sige, fuck, vi kan tjene penge på det. Faktisk, det er bedre betalt sig at plante vindmøller end hvide. Og det var så en god måde for dem at få indført noget grønt teknologi. Rune er ikke til at stoppe på 10 tønder land, når han begynder på det her. Men det bliver jeg har det for varmt. Ikke? De her sommer, de sutter røv. Ja, jeg vil gerne have nogle flere snestorme, tak. Blege nørder. Ja, vi kommer til at skulle have brug for dem her meget mere i fremtiden, venner, ikke? Fordi sut røv. Ja. Jeg har brug for den her til solen, eller til det der helt vanvittige regnvejr, jeg laver. Ja. Fordi det er sådan, der er mange, der siger, jamen nu, alle folk siger, det er ved opvarmning, men det sner mere, end det plejer. Ja, det gør, venner, og nu skal I vide, hvorfor. Ja. Men hvis du tænder 1 elkoger, så kommer der noget damp ud af den. Hvis du tænder 10 elkoger, så kommer der 10 gange så meget damp ud af den. Ja. Når det damp, det køler ned, så bliver det til sådan noget vand, der falder ned igen, som det kan være dug på dine ruder, eller whatever, ikke? Hvis du fører det ind i din fryser, så får du sådan noget is, der sætter sig rundt omkring.
Hvis du fører 10 gange så meget vand derhen, så får du 10 gange så meget damp. Eller, Men Rune, er du klar det kan til... du få mere sne og mere regn. Er du klar til, at jeg stopper dig? Fordi at... Stop. Ja. Hvis du benægter, at der findes klimaforandring, så må vi opfordre dig til at stoppe dig selv, og så prøve at møde nogle af de her mennesker, der siger det, at bare halvvejs. Hvis du bare møder folk som Rune halvvejs, så er vi en begyndelse på et eller andet, der kan blive godt. Er vi enige? Er vi enige? Okay. Og jeg gider igen med at skulle skrabe min hud af for at kunne overleve. Ja. Det er simpelthen for træls. Ja. Fuck, hvor det var.